Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg fortæller dig om denne støvle fra Billy B. Her er vi fat i en super flot støvle, der er langskaffet og helt klassisk i looket. Det er fra den kendte serie fra Billy B i sort glat skind med de lyse stikninger, både rundt på snuden her og op langs fristen. Hælen er en skinbelagt hæl, så den ligner en træhæl, så den har den her lyse flotte hæle. Sålerne nedunder, tynde gummisåler, dejlige at gå på og fleksible samtidig. Støvlen er lavet i et meget lækkert skind, og det er det altså både udvendigt og hele vejen indvendigt, så den er også rigtig rar at have på indendørs. Der er lynlås på indersiden af støvlen her, og så sidder der en lille elastik, der lige kan give sig, hvis den strammer lidt. God detalje bagpå med et stykke skind heroppe og en knappe. Den her støvle er jo støvlen med ekstra vide. Det vil sige, at den har lige lidt ekstra plads her omkring lægen. Så hvis man kender videre inden for Billy B, så er den her med 1X. Husk på, at den stadigvæk sidder flot til omkring anklen og over vristen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.